Jeg valgte tandklinikassistentuddannelsen, fordi jeg ønskede at få noget patientkontakt, og jeg ønskede at vide mere om tænderne, da jeg fandt det spændende, om hvordan at, vi udvikler os, og hvordan at vi kan forbedre vores tandsundhed. Jeg valgte den også, fordi at jeg godt kan lide at have tingene i mine hænder, og det er helt klart noget af det, der er lækkert ved uddannelsen, det er, at man får lov til at komme ud i praksis, og får lov til at mærke, hvordan det er at være på en tandklinik, frem for at man altid er på skolen. Så det er i små bidder, det hele. En typisk dag på Tech College, det er, at vi møder ind og gør klinikken klar. Vi har hver vores tandlægestol, som vi lige hurtigt kører igennem med noget vand, så den altid er rengjort. Og vi spritter den selvfølgelig også af, så alting står klar til, hvis vi skal ind på klinikken senere. Det kan være meget forskelligt, hvad vi har i løbet af dagen. Enten så har vi noget fagligt, hvor vi lærer noget teoretisk inde på klassen. Eller også så kan det være, at vi er herude på klinikken, hvor jeg sidder nu, og sidder og øver nogle forskellige fyldninger eller teori. Studiemiljøet er, at vi arbejder rigtig meget sammen. Det er noget af det, som man går mest op i her på tandklinikassistentuddannelsen. Fordi at når vi kommer ud i det virkelige liv, så er det jo selvfølgelig et team, hvor man arbejder sammen. Så det gør skolen rigtig meget brug af her, at vi lærer, hvordan man arbejder sammen, og vi hjælper altid hinanden med forskellige ting, og fællesskabet er også rigtig godt. Jeg synes selv, at jeg er blevet bedre til at forklare forskellige ting. For eksempel når man sidder og skal sidde med en patient og forklare nogle forskellige informationer, som de skal gå videre med. At finde læreplads kan være en rutsjebanetur. Nogle finder det hurtigt, og nogle de skal have lidt længere tid til at finde det. Det kommer an på, hvem man er som person, og hvilke ønsker man har om den klinik, man skal være på. Så jeg vil sige, at der er ikke et helt konkret svar til, hvor nemt det er at finde en læreplads. Men hvis man har nogle forskellige ønsker, og man finder den klinik, som der udfylder de ønsker, så er det ikke noget problem, og det har ikke været svært for os i klassen at finde de steder, som der har gjort os glade. Jeg synes, jeg er blevet meget klogere på, hvad der egentlig sker med vores tænder. Og jeg synes, at jeg har fået rigtig meget viden om, hvordan de forskellige ting i munden udvikler sig. Ting, som jeg slet ikke vidste før. Og det har kun gjort det mere spændende og mere interessant. Jeg synes, man skal vælge tandklinikassistentuddannelsen, hvis man godt kan lide at have patientkontakt og være en del af et team. Man er meget social, og man vægter meget højt, at alle gør et godt stykke arbejde, og det kan være meget forskelligt arbejde, om man arbejder med patienten, giver nogle råd, men det kan også være computerarbejde, hvor man sidder eventuelt i en reception og tager imod opkald, og det kan være en bred vifte, men det kan være en rigtig spændende bred vifte. Jeg synes også, man skal vælge uddannelsen, hvis man godt kan lide at gå lidt på skole, men også kan lide at få det i sine hænder. Det er helt klart noget af det, jeg synes, der har været mest spændende, det er, at man får lov til at være elev ude på en klinik, så man hurtigt mærker faget, og hvad det egentlig gør ved en.